Prags Boulevard har været etableret i 2004, men siden har det været noget ønske fra lokalområdet til at sige, at der er brug for noget andet end kun en trist græsplæne, hvor biodiversitet og fællesskab kan gå hånd i hånd. Det er en stor dag i dag, fordi vi tager første spadestik nede på Prags Boulevard. Og i dag har anlægsgartnerne så tegnet op, hvor bedene skal være. Det er noget, som vi har ventet i 1,5 år. Så det bliver bare en glæde til at komme i gang og komme i jorden. Som landskabsarkitekt, så synes jeg, at det er enormt vigtigt, at dem, der ligesom bor i området, at de er glade for det, fordi det er dem, der skal leve med det. Så har vi lavet plantedag, hvor folk kunne være med. Vi har holdt insekthotel-workshop, vi har holdt fuglehus-workshop. Og det man gør, det er, at man blander det op i noget træ, ja. Så er det nemmere at sprede jævnt ud. Projektet har også en anden vinkel, det er en inspiration til borgere, til hvad det kan gøre i deres egen baghave, så det kan være med til at fremme biodiversitet på Amager. Det er meget fint. Kære alle sammen, i dag er en stor dag. I dag kan vi endelig indvie Prags Boulevard et blomstrende fællesskab. Med knap 1 million kroner fra Nordea-fondens Her gror vi pulje, så har vi omdannet et stykke af Prags Boulevard til et blomstrende fællesskab. Dejligt med et stort fremmøde. Det tegner godt for fremtiden og fællesskabet. 3, 2, 1. Hurra! Vi holder høstfest, hvor folk kan købe og smage lokale råvarer. Det er inspiration til, hvad man kan bruge området til. Og i dag er det, at vi giver stafetten videre til lokalområdet. Det vi håber for området er, at folk tager det til sig og bruger det som for eksempel familiepicnic. Så det er dejligt at se, at der er mange, der vil gerne engagere sig.